Martin Audio er et firma, som har eksisteret i 35 år, hvor en af de allerførste sound reinforcement firmaer i hele verden startede tilbage i 60'erne, hvor de kørte meget med Pink Floyd og Supertramp, og så de havde en pendant i USA, som hedder MySound, som kørte med Grateful Dead, og de eksperimenterede meget med lyden. Og hvad fandt de så ud af? Martin Audios ideologi, kan man sige, det var med hornloading af enhederne. Fordi lige pludselig var der koncerter, hvor der er 30.000 mennesker, og med nogle orkester netop som Pink Floyd og The Grateful Dead, hvor folk forventede hi-fi-lyd for første gang, også dem, som var bagest i lokalet. Så dengang, det drev udviklingen. Og hvornår var det? Var det i 60'erne? Det er 60'erne. Og det er der, hvor Martin Audio startede, kan man sige. Og i 20-25 år var de, hvor kan man sige, en af de største 2-3 lydfirmaer i hele verden. Og mig som englænder, jeg voksede op med Martin Audio. Og når man havde et Martin Audio-system, så var man nået et vist niveau, ikke? Så man siger, man var kommet godt i gang. Og hvad er der så sket siden da? Det skete en revolution inden for live-lyd for cirka 10-15 år siden, som hedder line arrays. Det er faktisk ikke en ny teori, altså det er faktisk en rigtig gamle teori, men så pludselig havde man mulighed for at kunne engineere nogle større højtalere, transportable højtalere, som kunne anvende den her teori i praksis. Og teorien, det er noget med, hvor hurtigt lydtrykket falder på afstand. Præcis, det er, hvordan man kobler enhederne sammen og skaber et bølgefront, som er meget mere effektiv over afstand. Så i stedet for, at det er 6 dB tab over afstand, dobbelt afstand, nu er det kun 3 dB tab. De højtalersystemer, man havde før line arrays, det var jo sådan nogle meget store, flotte kasser, der stod foran scenen. Var det ikke godt? Nej, det er nemlig ikke godt, men på det tidspunkt var det rent fysisk det, man kunne bygge til for at transmittere lyd. Men i USA, hvor showsene begyndte at være større og større og større, så kunne promoterne se, at de mistede alt for mange pladser på grund af det her store klodser, som sad foran scenen i hver side. Og de ville helst have, at det her højtale, de skulle væk. Altså. Og så begyndte man at eksperimentere med at flyve systemer. Men hvis du har rigtig, rigtig mange enkelte kabinetter, du skal op og flyve, det tager rigtig, rigtig lang tid. Så det må findes en anden løsning. Samtidig med, jo større det her koncert var, jo flere højtalere man skulle bruge. Og det kræver transport, og det følger med i lastbilerne, det kræver flere mand til at stille op, så det var meget ressourcetung måde at gøre tingene på. Så kom man frem til, at line array, det var det næste skridt. Lige pludselig kan man nøjes med det halve højtaler. Det var hurtigere at rigge, at stille op og sætte sammen. Den følte det halvdelen i lastbilerne. Og når du snakker om det her kæmpe shows i USA, som kører i over et år, og de skal transporteres i øst og vest, nord og syd, du sparer rigtig, rigtig mange millioner af dollars på en tur. Derudover, så havde man mulighed for at sælge flere billetter i deres arenas, fordi det er flere folk, som kunne se og også høre showet. Så det var delvis et sammenfald af et økonomisk drevet udvikling fra showbiz-siden. Men også, så nu var det den teknisk mulighed for, at man kunne tage den her gammeldags teori og putte den i nye kasser. Vanskeligheden ved line arrays, det var vel at beregne, hvordan vinklingen mellem højtalerne skulle være for at nå ud. Ja, lige præcis. Og det er alfa og omega. Et line array kan lyde fantastisk, men det kan også gå rigtig, rigtig galt. Man er kun lige så god som de informationer, man selv indtaster. Det er ligesom en computer. Altså, en computer i sig selv er meget dumt. Det er, hvordan du selv putter informationerne ind, og hvordan du håndterer informationen.
Og der skulle man netop have en computer til at beregne det. Er det ikke korrekt? Det er fuldstændig korrekt. Det, du kan ikke... Jo, du kan hænge et system op, og den spiller, men du får ikke udnyttet det, den kan, uden at du har dine programmer. Og hvad er det så, der er nyt på denne messe? Jamen, på denne messe har vi MLA Compact System, som er en nyhed fra Martin Audio, som er en lillebror til et system, de lancerede for 2 år siden, som hedder MLA. Og det ligner et line array. Den har den funktionalitet, eller den nemhed, og opstillingsmæssigt og driftsmæssigt af line array. Men det er netop den næste generation af line arrays. MLA, den står for Multi Loudspeaker Array. Så det er ikke et line array i traditionel forstand. Jamen, hvad er så forskellen? Forskellen er, at hvis man forestiller sig, da de første line arrays kom, så havde man har LF-enhederne, low-frequent enheder her, så havde man mellemtonen her, og så havde man højfrekvent i midten. Og den opfylder en vis teoretisk rigtighed i forhold til lydstyrke og afstand. Og selvfølgelig så begynder at bøje søjlen lidt for at få en lidt jævne spredning. Problemet er, at de her enheder, de interfererer med hinanden, og den giver en fasemæssigt og en frekvensgangsmæssigt ulighed og ujævnhed, som først efter man har så knækket lydtryk over afstand, man begynder at kigge på de andre parametre, som faktisk er lige så vigtige for folks nydelse af en koncert. Så det næste skridt, det var, at mennesker begyndte at dele arrayet op i 3. Et long throw deal, et mellem, og så en nedfaldssystem. Og så man begyndte at processere de her 3 dele af systemet hver for sig, for at opnå mere sammenhæng, både over afstand og også over på den horisontale plan. Så det betyder, at beregningen blev langt mere kompliceret? Det blev langt mere kompliceret, men det var kun sådan set halvvejs. Fordi det, man har begyndt at, eller det, man kiggede på, det var, at phase og amplitude og så videre, var rigtig, da den forlod højtaleren. Men publikum står ikke herop. Publikum står herned. Det, Martin Audio har gjort, det har udviklet deres egen beregningsprogram, hvor man tager udgangspunkt i publikummet herned, og så beregner man baglæns for at få den optimale lydtryk, frekvensgang, fasegang. Men den kræver enormt mange beregninger. Den kræver enorm styring over systemet. Det her systemet gør, man har kontrol over hver eneste frekvensbånd i hver eneste kabinet, hver for sig. Så i hver kabinet sidder der 5 forstærker og 5 DSP'er, som er kun dedikeret til den ene kabinet. Nu skal jeg bare lige vise dig en lille ting, som de havde kigget meget på. Hvis vi tager en enkelt højtaler, som sidder i en array, og den spiller, så kan man sige, at dens frekvensrespons og den SPL osv. ser sådan ud. Hvis du stiller den i et array, selvom de andre ikke spiller, så bliver den påvirket. Og det har man så taget i sine beregninger. Og der kan du se, at den kræver rigtig mange beregninger. Det kræver et rigtig stort system. Et tungt program. Der er mange beregninger, mange algoritmer. Men det har man så gjort. Og det kan man kun modvirke den her effekt ved, at man kan styre hver eneste enhed i kabinettet. Og det er det, jeg har så gjort. Og det er igennem deres softwarestyringsprogram, som beregner ting på en anden måde, end man har gjort førhen. Man tager udgangspunktet i publikummet, og så beregner baglæns. Det er næsten ligesom at bygge et højhus. Der skal fundamentet også være stærkt nok til øverste etage. Ja, lige præcis. Hvad er udgangspunktet? Det er ikke det, som kommer ud af højtalerne. Det er det, som lander hos publikummet. Hvad koster det så? Det må være frygteligt dyrt. Ja og nej.
Fordi hvis man tænker over det, når man køber et system her, du får det hele med. Du har din forstærker, du har din DSP'er, du har hele kabelsystem, du får oven i købet strømsystemet med. Så det eneste, du skal have, det er en CE-stik med nogen strøm ind. Og så selvfølgelig kabel hen til mixerpulten, eller hvad er det? Nå ja, ja ja, og du får heller ikke mixerpulten med. Altså, du skal også have din egen mixerpult. Men for at få højtalersystemet, ja. Så du køber simpelthen et færdigt pakke. Jamen det, jeg tænker på, i forhold til de traditionelle line arrays, så må det her vel være en dyrere løsning, fordi den er langt mere datatung. Ja og nej. Altså, den initial indkøb virker dyrt. Men hvis du tænker et andet system, hvor meget tid og ressourcer du skal bruge sammensat for stærkerne, DSP, for kabling, for det hele sat sammen. Man glemmer tit ofte den tid, man selv bruger på at sammensætte alting. Her får du en færdig pakke. Det er plug and play, bare i et noget større format.